Alle jer kære mennesker, tak fordi I er kommet i dag. Sikkert først og fremmest for at møde Gud, men også fordi I er her og tager afsked med os. Hvorfor skal man egentlig have kirke? Jeg er vokset op i en familie, hvor der ikke var så meget at hente. Så lige fra jeg begyndte at gå i kirke som 12-årig, så var kirken min familie. Og I har nu været vores familie, vores kirkefamilie i 4,5 år, knap og nap. Det er lige 5 år siden, så jeg tænkte på, at vi var inviteret herover som gæstetaler. Og der kom en i pausen og sagde, jeg tror, I skal være vores nye præstepar. Og jeg var ved at få kaffen gal i halsen. Men ikke. Der er meget få tidspunkter i mit liv, hvor jeg har oplevet, at Gud har talt så tydeligt og så meget med skriften på væggen, som da han sagde til os, at vi skulle komme til Nexø. Og så tænker jeg på det ord, hvor der står, at han leder os af rette veje for sit navns skyld. Det siger kong David i hyrdesalmen, som jeg for mange år siden lærte udenad. Den har betydet meget for mig. Stærkt øjeblik, hvor jeg citerede den ved min kusines dødsleje. Og, den har været en god følgesvend. Du leder mig af rette veje for dit navns skyld. Der står ikke, du leder mig af lette veje. Det er ikke altid let. Og vi har også mødt noget modgang. Og jeg tager ved med, at hvis du har været i en kirke i sådan cirka 10 minutter, måske lidt mere, så er der nok nogen, der har trådt der over tæerne. Eller der er nogen, der citerer bibelverser lidt anderledes og siger, hvor 2 eller 3 er forsamlet i mit navn, der er en konflikt midt i blandt jer. Men hvorfor skal man overhovedet have kirke, tænker jeg, når det er så besværligt, og man nogle gange bliver jokket over tæerne. Det skal man, fordi i ordsprogene 27:17, der står, som jern skærpes mod jern, således skærpes det ene menneske mod det andet. Så det er der, vi bliver skarpe venner. Det er der, vi får kanterne slippet af. Det er der, der kommer gnister. Det er der bliver tændt noget, for det gør der, når der kommer gnister. Og Peter han siger, at vi bliver bygget som en bygning med levende sten. Og levende sten, det er ikke sådan nogle ensartede, firkantede nogen, der bare ligger på række med lige linjer. Nej, nogen det er lidt skæve, og nogen har noget, der stikker ud her, og nogen har noget. Så der skal virkelig Helligåndens mørtel til at få det til at passe sammen. Og tak, fordi I har holdt mig ud i 4,5 år med det, der nu stikker ud for mig. Og min mand også, fordi han men man kan sige, I ved, jeg er så glad for at citere Nuser fra Radisserne. Han siger, jeg elsker menneskeheden, det er bare folk, jeg ikke kan holde ud, siger han. Og der er også nogen, der siger, jeg elsker Jesus, som er hovedet for lemmet. Det er bare kroppen, menigheden, jeg ikke kan holde ud. Men sådan hænger det ikke sammen. Det er ikke meningen, at vi skal være kristne alene. Det er meningen, at vi skal være med i den der store brode flok af lidt skæve onkler og irriterende fastre, og at vi skal skærpes på den måde, fordi det er kun sammen med alle de hellige, at vi kan fatte højden og dybden og bredden. Det er kun her, at vores efterfølgelse af Jesus kan blive 4-dimensionel. Og det har været dejligt og givende at vandre sammen med jer. Jeg har lært meget af, der er selvfølgelig i en stor forsamling, nogen man falder totalt i hak med og lever lykkeligt til sine dages ende. Og så er der nogen, hvor man bare slår knister nogle gange og må få løst nogle konflikter. Men rodfæstet og grundfæstet i kærlighed kan vi sammen med alle de hellige fatte, hvor stor bredden og længden og dybden er. Ja. Så jeg vil gerne sige tak for de gange, vi har vandret sammen.
lige nu, sidst vi var her, fordi vi solgte vores hus med overtagelse for knap en måned siden, så vi har boet over, og så har vi været på besøg, og sidst fik vi lov til at bo i Karin og Oles kælder og blev behandlet som dronning og konge. Og denne gang, der bor vi i Paula Anne-Maries tomme hus. De er til fødselsdag i Nordjylland. Og Anne-Marie, hun har skrevet, I går bare ind i alle skabene og alle skufferne og tager alt det slik, I kan finde og spiser det. Og tænker, det er der bare så meget skam i livet har jeg dog, og det har jeg ikke gjort. Jeg har let efter en vase til en buket, jeg fik, og jeg skal hilse at sige, at Marie har mange ting i sin skab. Men jeg har ikke spist noget slik. Men altså, det at invitere nogen ind, at vi inviterer hinanden ind i vores liv, og vi vandrer sammen, og vi skærpes, som jern skærpes mod hver jern. Og det har været dejligt at være med i en fællesskabsgruppe her, og få nogle venskaber, der stikker lidt dybere, fordi man kommer til at kende hinanden så godt i en fællesskabsgruppe. Og det har været fantastisk at være med i et lederteam, hvor først Michael og Martin har været med, og Torben, og nu er der kommet nye yngre kræfter ind. Og jeg vil bare sige, at hele vejen igennem har vi haft så meget støtte og opbakning. Og så har der været noget, der har været svært undervejs i processen, og vi har mødt noget modgang, og det tror jeg alle gør i ledelse, og vi har måske også taget nogle beslutninger, der ikke var så kvikke. Men tak fordi I har båret over med os, tak fordi I har tilgivet os og holdt af os. Og Mette, hun siger det så godt, at vi er ligesom et fodboldhold, vi skal spille hinanden gode. Så bliv ved med det, venner, bliv ved med at spille hinanden gode. Og de huller, der er på banen, og de knolde, der ligger, lad os få dem sparket ud, sådan så vi kan spille hinanden gode. Som jern skærpes mod jern, således skærpes det ene menneske mod det andet. Ja. Du leder mig af rette veje, ikke af lette veje. Og når man så står ved udgangen af noget, ligesom disciplene, da de gik fra Jerusalem og ikke lige kunne forstå, hvorfor det var endt sådan, og hvorfor Jesus var død, og de gik og snakkede sammen, og så kom Jesus og snakkede med, og de fattede i første omgang ikke, at det var ham. Men så sagde de til hinanden bagefter, da det var gået op for dem, brændte ikke vores hjerter i os, da Jesus kom og mødte os. Og det er jo det, der har været så dyrebart at tage med herfra. Det er de gange, hvor Jesus har mødt os. Om det har været en samtale på en gåtur, eller det har været en nadverstund her en søndag, eller det har været, når vi har siddet ude i saunaen og hoppet i vandet og hylet sammen, fordi det var koldt, og delt liv, når vi har siddet inde i saunaen. At vandre sammen, det gør noget godt ved os. Så hold fast ved fællesskabet, hold fast ved hinanden. Bliv ved med at være med i den her skøre forsamling af, hvor måske er du den eneste normal, og alle de andre er skæve, men så er det måske din opgave at være den, der bringer normalitet. Og, ja. Men tak til jer alle sammen for venskab, og nogen har vi selvfølgelig lært bedre at kende end andre, men bliv ved med at være med i og engagere dig ikke kun i hovedet. Elsk ikke kun Jesus, som er hovedet, men elsk hele legemet, kroppen med, for det gør noget godt ved dig. Tak for jer. Tak for nu. Som vi sagde i vores introvideo dengang, vi skulle sende en video herover, I skulle kigge os lidt an, ikke? Vi sagde, at jamen, I får 2 for ens pris. Og så i dag får I 2 prædikener for ens pris. Vi lader kollektkuren gå lige rundt nu, ikke? Samme pris, bare 2 i dag. Rabat. Ja. Ved du hvad, jeg skulle have sagt op hver søndag for at fylde kirken. Det er helt fantastisk. Nej. Tak fordi I er kommet alle sammen.
og sige farvel til os i dag. Det er ikke nemt, men her står vi nu. Jeg skal tage en tekst i dag, som har altid været på mit hjerte. Titlen hedder Storglæde i himlen, men det kan også hedde at gå efter den ene. At gå efter den ene. En af de, hvis nogen skulle spørge mig, David, din oplevelse med at være præst eller kirkeplanter, hvis du skal vælge en film, der skal beskrive for dig, det at være kirkeplanter, som betyder noget for dig. Jamen, jeg har en film, der stikker op hele tiden, og jeg har set den 100 gange. Det er Saving Private Ryan. For mig, altså det er min egen oplevelse, ikke? Du får en her, som ham der kaptajn, som er hovedrollen i spillet. Han har været i flere kamp, og han næsten mistet sit liv på de dag. Kom ind på stranden, og han tænker, nu kan jeg slappe af. Nu har han været i Afrika, han har været i Italien. Og så udpeger generalen, udtager ham og siger, ved du hvad, jeg har en lille opgave til dig. Kaptajnen bliver aldrig den store general, han bliver aldrig stor oberst. Han får en opgave. Han skal redde en søn af en mor, der har tabt 3 sønner i 2. verdenskrig. Og de satte alt ind for at redde den ene, så moren ikke ved have uden sønner. Og han offer sit liv for at hente det barn, den unge mand. Patienten blev reddet, men operation lykkedes, men patienten døde. Ikke? Altså, han døde til sidst og giver sit liv. Og på en måde, det er Guds hjerte. Er det ikke det? Jesus gav sit liv for at redde den ene. Redde dig. Hvis du var den eneste, han vil give sit liv. Sæt alt ind for at redde dig. Og det handler lidt om i dag. Jeg læser teksten her fra Lukas 15, 1-7. Og Cindy, hun siger, jeg må gerne tale længe, fordi at, det er noget med maden eller et eller andet. Så, jeg ved det ikke. Ikke Helligånden, vel? Nej, det kan det ikke være. Nå, godt. Så læn jer tilbage. Jeg skal nok prikke til jer, hvis I falder i søvn. Godt. En dag var der særlig mange skatteopkrævere og andre af samfundets ustøtte, som kom for at høre Jesus. Farisæerne og de skriftlærde kritiserede Jesus, for det havde med den slags mennesker at gøre. Han spiser oven i købet sammen med dem, sagde de. Der sagde Jesus, hvis en mand har 100 får, og et af dem bliver væk, lader han så ikke 99 blive på græsgangen, mens han går ud og leder efter det, der fåret vildt, indtil han finder det. Når han har fundet det, lægger han ikke det på sine skuldre med glæde, og så snart han kommer hjem, råber han til sine venner og naboer, glæd jer sammen med mig, for jeg har fundet det få, som er faret vildt. Det siger jeg jer, sådan bliver der også større glæde i himlen over et menneske, der vender sig bort fra sin vildfarelse og kommer hjem til Gud, end over den 99, som ikke føler et behov for at vende om. Hvordan måler man succes, at ens liv lykkes? I vores samfund i dag, vi bliver bombarderet med boligprogrammer, influencer, livsstilseksperter, reklamer om det gode liv, den lykkelige familie med 2,1 børn og en Mercedes i indkørslen. Ja, det er succesfuldt liv. Det er ikke noget galt med de her ting, men man må spørge sig selv, hvor mange opnår det i deres liv. Vi kan sige til os selv, at det betyder ingenting, men alligevel kan vi føle, at vi ikke lykkes, fordi det er ligesom et gennemgående baggrundsstøj i vores kultur. Og hvis man ikke er påpasselig, kan det også snige sig ind i, hvordan vi måler vores liv i forhold til at tjene Gud. Jeg som præst har kæmpet med den der succesbegreb. Hvad er succes i Guds rige? Er det det, som kan måles på de ydre? Er det det, andre kan se og beundre? Er det noget, vi kan pege på for at vise andre? Jeg synes selv, jeg har mislykkes, hvis jeg skulle sammenligne mig selv med fader Jakob, for eksempel. Eller Lise Søren. Er du sindssyg?
det er, hvad jeg kalder hundefolk-menneske. Jesus han taler om det, at Guds rige plantede i os som et frø, og nogen bærer 20, 40, 60 hundefolk. Jeg vil sige, de er nogle mennesker, der bærer hundefolk. Jeg er ikke en af de mennesker. Jeg må erkende, jeg har ikke udrettet det, de har gjort. Men heldigvis for dig og mig, Gud brugte en anden målstok end min målstok. For det ikke handler om en forventning til at udrette noget stort, men her i teksten, at opsøge og finde den enkelte, som Gud enten sender på vores vej, eller leder os til. Småkagen er helt nede på den laveste hylde for os alle sammen. Her er den tekst, som vi læser, at succes for et menneske er det, som bringer glæde i himlen. Et liv og handling, som hjælper mennesker hjem til deres far i himlen. Og Jesus, han viste det med sit eget liv, at den, som er størst i Guds rige, er den, som er alles tjener. Han, som selv var Guds søn. Vi glemmer ofte, at det der Jesus, han gav afkald på det at være Gud. Det står i Filipperbrevet, han gav afkald. Selvom han var lige med Gud, han gav afkald og blev til et menneske. Han ydmygede sig. Han afkaldte sin guddommelighed for at blive til et menneske. Og Jesus som menneske var et helt stykke menneske. Han havde sine prioriteringer rigtigt. Han kendte sin himmelske far og hans hjerte. Faderens ord blev Jesu ord. Faderens gerning blev Jesus gerning. Han blev også tilbudt succes af djævlen. Kan du huske det? Djævlen tog ham op på et sort tårn og sagde, se alt det her rige, det kan være din. Men du vil have det her, Jesus. Du vil have jorden tilbage, hvis du bare bøjer dig for mig. Men nej, han afviste det. Han vil tilbede at tjene Gud og leve med sit liv, og ikke bøje sig for verdens pres. Han havde ikke brug for menneskelig pris og beundring. Vigtigt for ham var at gøre Guds vilje, at søge og frelse de fortabte. Dem, som var langt bort, dem, som har mistet deres vej. Et succesfuld og vellykket hyrder er den, som forlader de mange for at finde den ene. De 99, de var nok efterladt trygt og beskyttet i folden eller på græsgangen, mens han gik ud for at lede efter den, som er blevet væk. Og Jesus siger om sig selv, at han er den gode hyrde. Den, som offer sit liv for at redde fårene. Han var den gode hyrde, som forladt de 99 for at finde den ene. Jesus havde en evne, som jeg og de fleste af os ikke har. At han forsamler en stor mængde mennesker omkring sig. Hvis du læser evangelien, du ser, at der var altid en kæmpe flok mennesker, der opsøgte ham. De flokkes til ham. Men gang på gang siger jeg, at mennesker, at vi læser, at Jesus forlod det rampelys. Det, som mennesker betragter som succes, for at finde en person, som faderen ledte ham til. Og Johannes 4, ved kvinden med brønden, en kendt tekst, og i måneskyd, der som er for første gang, så måske ikke er så kendt i Bibelen. Jeg taler til kirken her, så også udfordrer deres bibelkundskab. Kvinden med brønden. Altså Jesus havde succes, når vi læser indledende den her møde med den her kvinde. Det bliver lagt mærke til, at han døbt flere discipler end Johannes. Ham der Jesus, man, han er en megakirke nu. Se, hvor mange bliver døbt under ham. Kæmpe kirke, man. Alle folk flokker til. Og der står der, at Jesus, han hørte det, som det sagde om ham. Så forlod han Judæa. Og gik til Samaria. Det var ikke der, hvor tingene skete. Det var faktisk det, som Guds bedste børn, for jøderne boede. Og der mødte han den her kvinde. Og i den møde, der forvandlede hans liv. Han havde ord til hende, som forvandlede hende. Så meget så, hun gik tilbage til landsbyen og fortalte om den her person, hun har mødt. Og helt landsbyen flokkede til ham. Og selvom der var nogle råd i hans liv, det var ikke det, som forhindrede Jesus til at række ud til hende og give hende et håb. Og bruge hende som evangelist. Jeg har haft en god ven i Vineyard, som kommer til vores konference. Han havde en kæmpe kirke i Kalifornien,
Og han sagde, at han virkelig gik ind på, altså han var inde i et profetisk bevægelse, der med Kansas City profeter tilbage i 90'erne. Og på det tidspunkt, så Vineyard og de her profetkirker, de får sig sammen af nogle gang. Og han var ikke oprindelig Vineyard, men han så kom ud af de profetiske ting. Og han sagde, at han aldrig, i alle de år, han var i de profetiske kirker, at set nogen komme til frelse. Det var altid folk, der var kristne før, der kom ind i de her kirker. Og så da det sådan splittede, de her igen, de gik hver deres vej, så gik han med Vineyard, og så tog han til Lancaster, Californien, til en kirke omkring 800, som var en pænt stor kirke. Og han havde et ord for Gud, da han gik til den kirke. Det var, hvad som helst du gør, for at nå de fortabt, og jeg for sine. Det var det ord, han havde. Så han begyndte at fokusere alle hans gudstjenester på søgevenlighed. Altså det vil sige, søgevenlighed, det er, at du fjerner barrierer, så budskabet er meget klart. Så folk skal ikke forholde sig til en hel masse ting, som kirker kan godt stille op, som er står i vejen for at faktisk endelig høre budskabet. Det ikke handler om at vande det ned, men det er bare at gøre det klart. Og kirken skrumpede. Og skrumpede. Og skrumpede. Efter 2 år var det ned til 300. Og han sagde, det var meget svært for ham, for det kom ikke nogen nye, og faktisk dem, der var der, de forlade kirken. Fordi de kunne ikke sådan lide, at det var ikke noget til dem mere. Det var mest for dem udenfor. Så var der en søndag, og han hver søndag havde et kald til imod Jesus. Og en søndag, så kom der 50 frem. Og han blev sådan lidt, what? Altså, det er ikke sket før. Så han forklarede dem en gang til, derfor jer, som aldrig nogensinde har givet jeres liv til Jesus. Første gang her. De blev. Og han sagde til mig, det var sådan om, at i de 2 år, han er blevet ved med at have den her stil, så begyndte kirkemedlemmer, der var tilbage, sige, okay, jeg kan godt bringe mine arbejdskolleger nu. Jeg kan godt bringe mine venner. Jeg kan godt bringe mine naboer, fordi det bliver ikke noget, der støder dem. Det bliver ikke noget, der bliver forvirrende for dem. Det bliver ikke noget, de hører om Jesus. Og kirken på det tidspunkt bare eksploderet. Jeg tror, det kom op på 4-5.000. Og det var sådan, at det var så stor var den vækkelse. Og han er en meget ydmyg mand. Så jeg spørger ham om de her ting. De begyndte at have, i Los Angeles-området, der står der bandekrig. Så mange bandermedlemmer blev kristen. Og strippers og prostituerede, altså sexarbejdere, pornoindustrien, de begyndte at komme til tro, ikke? Og de pænt familie begyndte at forlade kirken, for det er klart, du vil ikke sende dit barn i børnekirke, når der er bandemedlems unger der lige kommet ind og bander og svogler, og viser han sin kniv og pistol og alt det der ting, ikke? Så, men han fortalte mig, det var en søndag, hvor de havde, det er sådan, at de har lovsang, så er der en kaffepause, så har de forkyndelsen, og så folk de møder hinanden. Og en søndag, så der var en af hans medarbejdere, der sagde, hey, der er en kvinde her, der vil snakke med dig. Og så sagde han, okay, jamen fint. Og så kom hun over, hun begyndte sådan lidt, hun var lidt sky, og så sagde hun, ja, jeg begyndte at komme i den her kirke, og jeg sådan efterhånden begyndte at finde en tro, få et håb med mit liv, og sådan nogle ting, ikke? Og jeg kan mærke, at der sker noget godt for mig at komme her. Så det er dejligt, siger han. Hvad er det, du arbejder med, sagde han. Jamen, jeg stripper, siger hun. Nå, jamen, det kan godt. Du skal bare, du skal ikke være forvirret over det. Måske på et tidspunkt Gud vil lede af noget andet at gøre med dit liv. Og så, han sagde, hun blev helt lattet. Og hun sagde, nå, men okay, jamen, kan man spørge dig om ingenting til? Må jeg gerne bringe mine kunder hertil? Fordi jeg tror, de har virkelig brug for at høre, hvad du havde at sige. Så han sagde, det var en overgang, at hans største evangelist var den her stripper. Hun slæv folk ind i kirken. Og hun så senere skiftede værv, og få sit liv på rigtigt spor. Og det minder mig lidt om den her kvinde på brønden. Ikke? Jesus var i Jericho. Stor mængde mennesker omkring ham. Men han udpegede en, Zacchaeus, skatteopkræver, som alle folk vidste var en snyd og bedrager. Men han sagde, jeg kommer hjem til dig, Zacchaeus. Og hvad skete med Zacchaeus? Hans liv blev forvandlet. Man ved Bethesda Dam. Det var en sted i Jerusalem, hvor folk, de syge kom, og en gang om året, savnen var, at et engel kom og rørte ved vandet. Og så den, der var først ind, blev så rask. Og Jesus kommer til den her store mængde, og han udpeger en mand, som siger, det er ikke nogen, der vil hjælpe mig til det vand. Og Jesus gør ham rask.
som han er, at du og jeg er udsendt i verden. Står der i skriften. Og den her uge var jeg på Rigshospitalet for at besøge en fra kirken. Og det minder mig lidt om det Bethesda Dam. Fyldt med syge mennesker, som er mødt op for lindring, for at blive rask. De kommer, fordi de ikke kan få lægedom i egne kraft. De har brug for specialister, for læger, for medicin, for pleje. Og Gud sender os ud i en verden, som er som dette sygehus. Fyldt med mennesker med smerter, som søger efter lindring og håb. Det er Guds bedste børn, som har brug for lægedom, men den, som ikke er. I Lukas 5, den beretning om Jesus' invitation til at følge ham, og det var Levi, som var også en skatteopkræver for det romerske besættelsesmagt. Og Jesus kalder ham til at følge ham. Igen, ikke en af Guds bedste børn. Han kalder ham til at følge ham. Og Levi, han bliver så begejstret, og han laver en fest. Og vi læser det om i Lukas 5, 29-32. Nu holder Levi en fest i sit hjem med Jesus som æresgæst. Flere skatteopkrævere og andre gæster var der også. Men farisæerne og de skriftlærde beklagede sig til Jesus' disciple over, at han spiste og drak sammen med den slags folk. Jesus svarede, det er vel de syge, der har brug for læge, ikke de raske. Jeg er ikke kommet for at kalde de selv tilstrækkelige, men syndere til omvendelse. Det er så nær Guds hjerte. Dem, som har brug for lægedom og håb, er så nær Guds hjerte. Og Jesus udfordrer dig og mig om det her succesbegreb med vores liv. Hvad gavner det et menneske at vende hele verden, hvis sjælen går fortabt? Findes der noget, der er mere værd end et menneskes sjæl? Det er Markus 8, 36-37. For Gud, at det, som er størst værd, det er et menneskes frelse. At de finder hjem til ham og bliver medarbejder med ham med det samme formål. Succes for en kristen er at have det som mantra og fokus i alt, hvad vi gør. Vær bevidst om det. Som hedder på engelsk, intentional. En dag skal du og jeg stå for en Gud. Og Jesus, han har fortalt os, hvad det går ud på, hvordan der sidste prøve, der går ud på, når vi skal op til eksamen. Han har beskrevet det. Og jeg vil gerne høre, vel gjort, min trofaste og gode tjener. Jeg vil gerne have en 12-tal. Nogle af os vil komme ind lige over dumperpunktet, står der. Det er en anden prædiken. Men jeg siger, men du kan sige mig ret, jamen David, jeg er ikke nogen evangelist. Jeg har ikke over min magt. Jeg har ikke så meget at byde ind med. Men det er ikke store ting, Gud han bærer os om. Faktisk, Jesus siger et sted, det handler bare om, måske give en glas vand til en. Et besøg, et venligt ord, som er medvirkende til at hjælpe et menneske til det næste skridt, det næste små skridt, til at lære Gud at kende. At finde frelse, helbredelse, frihed. Hvor du gør for det mindste, siger Jesus, gør du mod ham. Og det her test, der går ud på Matthæus 25, du kan læse om det. Jeg var sulten, og du gav mig mad. Jeg var tørstig, og du gav mig noget at drikke. Fremmed, og I sørgede for mig. Nøgen, og du gav mig tøj. Jeg var syg og i fængsel, og I besøgte mig. Læg mærke til, alle disse handlinger kan gøres uden ord. Uden ord. Så du behøver ikke en teologisk uddannelse. Du behøver ikke være noget særligt. Det skal bare være villig. Det er ret ud. Og faktisk, Jesus han giver et advarsel om, vi tror, vi er noget. Han siger her i, hvad var det? Der kommer den næste tekst op. Jeg glemte, hvor det var. Jeg kan skrive noget til. Kom, bip. Kom. Ja, Markus 7. Nogle alvorlige ord. Det er ikke alle, der kommer og fortæller mig herre, der kommer med i Guds rige, men kun de, der gør min himmelske fars vilje. På dommens dag vil mange prøve at forsvare deres handlinger. Herre, er det ikke dit navn, vi har profeteret? Er det ikke dit navn, vi har uddrevet under ånder? Er det ikke dit navn, vi har gjort under? Men han vil svare, jeg har aldrig kendt jer. Gå jeres vej, I som handler ondt. Jeg er altid stusset over dem. Men for Gud, det handler ikke om stor armbevægelse og en performance, men små
venlige, gerne gjort med stor kærlighed. Det er det, der forvandler verden. Det handler om at bringe håb til mennesker. Det er ikke bare det der at bare bede freds med mennesker, men hjælp dem til at lede dem i deres liv. Dem, som er brudt og bliver helet. Dem, som er skævt, det, som er skævt, bliver lige. At deres livsbane bliver afgørende forandret. At de finder håb i deres håbløshed. Alle har evner og mulighed for at gøre det. Så var hun siger, at jeg ikke skal fortælle mig om noget, vi har gjort. Men alligevel, jeg tænker, jeg er nødt til at illustrere det her. Jeg gerne, fordi nogen kan synes, at fordi du har været præst, og du har været i bibelskole, og du har nogle evner, og bla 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 bla, ikke? For en del år siden, eller mange år siden, da vi boede i Canada, så var hun hjemme på besøg i Danmark, og hun besøgte en familie, vi kendte, og mens hun var der, moren hun gik ind og ud, sådan meget oprørt ind og ud. Det var en telefonsamtale, der gik i gang. Og det var sådan, at det var hans datter, som er kommet på efterskole, som har også blivet meget mobbet i skolen, og havde det ikke så godt. Men hun kom i efterskolen, men hun begyndte at få nogle vaner, nogle ting, som ikke passede ind i det kristne efterskole. Hun faktisk begyndte at ryge hash, og det blev opdaget af skolen. Og det var november måned, eller sådan noget, ja, december, det var sådan midt i skolen. Hun skulle smides ud. Hun kunne ikke blive der mere. Og så var hun at rådføre sig med mig. Hun fortalte mig bagefter. Hun bare sagde, nå, jamen, så kunne hun rejse over til Canada og bo hos os de måneder, indtil næste skoleår. Og så ringede hun til mig bagefter og fortalte mig, at hun havde gjort det, ikke? Ja, og så sagde jeg, jamen okay, fint nok, så kunne hun komme. Og jeg havde det sådan lidt, vi havde små børn på det tidspunkt, og jeg vidste godt, at hun var lidt inde i det goth-ting, hun var helt mørk, ikke? Og røg hash, hun var sådan meget hård negl, ikke? Jeg så nogle billeder, og han tænkte, okay, hun skal blive boende også ved et lille hus, ikke? Men okay, fint, så kom hun over, 2 dage efter så var kom hjem, så kom hun over, og hun boede hos os. Og vi sagde den, jamen vi går i kirke hver søndag, så hvis du skal bo her, så skal du mindst komme i kirke hver søndag. Men du er fri til at gøre, hvad du ved. Vi satte hende i skole, der lokale gymnasiet, og hun fik nogle venner og så videre, ikke? Og jeg vil ikke sige, at vi sad der ved aftens mad og bad bøn og bibelord. Det var vi var bare os selv, ikke? Og så tog hun hjem. Og hun meget gerne flytte tilbage til Canada, ikke? Så sagde jeg, jamen, så skal jeg være konditorist, så kan du komme ind i Canada, for de kan ikke finde ud af at lave brød og wienerbrød, konditor og wienerbrød og sådan noget derovre. Så kan du altid komme ind. Det er hun så blevet. Men men mange år efter, vi flyttede tilbage til Danmark, det gik 5, 6, 7 år, ikke? Eller mere. Vi så hende igen, ikke? Og hun sagde til os, det der tid, jeg har sagt sammen, det var helt afgørende for mit liv. Mit liv skiftede fuldstændig bane. Jeg gav mit liv tilbage til Jesus. Og den ændrede mit liv fuldstændigt. Og jeg tænkte, hvad gjorde vi? Vi åbnede bare vores hjem. For en, der på det tidspunkt ikke var Guds bedste barn. Se, der er et formål med dit liv, og jeg har talt om det før. Hvis du ser det fra Guds perspektiv, ikke din egen. Gud har udvalgt dig. Hold fast i den her tanke. Gud har udvalgt netop dig til at møde specifik mennesker i dit liv. Som du vil spille en afgørende rolle i. Og hjælpe dem hjem til det himmelske far. Kun dig. Ligesom den kaptajn i den film. Han var udpeget. Du skal ud og redde ham her. At ofte efterfølgende, du opdager det. Jesus, han var bevidst om det. Han var lidt mere, end vi var. Han var meget bevidst om det. I hans sidste bøn i Johannes 17, vi kan læse, når han beder til sin far i himlen, jeg har åbenbart, hvem du er for de mennesker, som du har kaldt ud af verden og gav til mig. De var dine, men du gav dem til mig, og de har holdt fast ved dit ord. Og når jeg tænker på de sidste 4,5 år, vi har været her i Mexico Frikirke, altså en fantastisk kirke. En fantastisk kirke. Jeg ser det her praktiseret. Når jeg hører om en, der hjælper en enlig forsørger til at passe et job, og siger, ved du hvad, jeg har hentet dit barn.
og aflevere dem hver dag, så du kan passe dit job. Det gør jeg for dig. Jeg gør det gratis. Den planter et lille frø og håb i et menneske, som gør, at et menneske finder en tro på Jesus. Ikke med ord. Det starter med nogle handlinger. Når jeg siger dem, der hjælper flygtninge i vores by, Jesus siger, du er fremmed, og du hjælper mig. Det gør en kæmpe forskel for de mennesker. Tænk lidt over det. Måske Gud har sendt de mennesker til os, fordi han netop valgt dig til at være noget for dem. De vil ikke have mødt dig i det land, de kan møde dig her. Når jeg hører om en familie, som åbner deres hjem op til en anden familie, som mangler husliv i 2 år, hvor de gjort for det mindste, de har gjort mod mig. Jeg var uden hus, og det gav mig bolig. Og når jeg ser de ældre, fine damer i vores kirke, uge efter uge, holdt nogle møgunger ud, nede på værftet, med den ønsker om at vise dem kærlighed, og hjælpe dem måske plante lidt frø i deres liv, der kan jeg Jesus erkende. Folkens, det er det handler om. Det er det handler om. Som kirke, vi kan miste vores fokus, og andre ting kan så nemt fylde, ligesom nøgler, ikke også? Bare stille. Jeg så bare, hun grimmer lidt. Men jeg siger det bare. Vi er ikke bevidst om det, ikke? Planlægning, bygninger, konflikter om, hvem har ret, hvem der har magt, og hvem skal bestemme, hvilken retning kirken skal gå i. Ikke? Så mister vi vores fokus, folkens. Så der går ind på nogle andre ting, som ikke er vigtigt for Jesus. Bundlinjen. Hvad er bundlinjen i kirken? Mennesker kommer til tro. Hvis vi ikke har den som målpunkter, som er ligesom det afgørende, så er det ikke, hvad vi skal have. Og mange kirker og kristne fællesskaber kommer på arbejde, fordi de har taget til sig, bevidst eller ubevidst, den forkerte målstok for succes. Du kan også komme på arbejde i din efterfølgelse af Jesus, ved at måle dit åndelige liv ud fra en anden målstok, end den Jesus underviste om. Dem, som Jesus sagde, gå jeres vej, havde faktisk noget, som vi kunne kalde folk med en platform. Åndelige kraftgerninger. Men glemt Guds vilje og hjerte for det brudt, de sårede og de fortabte. Deres gerning var måske ord og ikke handlinger. Og det, jeg ønsker at efterlade i Nexø Frikirke med, jeg ved ikke, om jeg lykkes med det, det må tiden vise. Det må en dag stå for en Gud og give regnskab for det. Men det er et fornyet fokus, ikke en ny fokus, men et fornyet fokus. Fordi Nexø Frikirke har den indsigt i sig, i den, som jeg lige nævnte, de der ting, den er i Nexø Frikirke. Et fornyet fokus på at gøre en forskel i Nexø. At være en kirke for byen, og en kirke for de enkelte. At bringe håb og frelse til dem, som er uden for Guds folk. At få kursen ændret i deres liv, som har mistet deres vej, og finde hjem igen. At hjem til deres fars hus. Det er det, faderens hjerte banker for. Det er det, faderens hjerte banker for. Og det kan ske hvor som helst. Hvor som helst. Nu er jeg lidt tidsindig, så kan jeg give en historie til. Fantastisk. Jeg synes, Gud har brugt mig mest på min arbejdsplads. Altså, hvor jeg har haft job som sekulært job. Der vil jeg følt virkelig, at Gud har brugt mig, fordi jeg må brænde grund sige, at jeg måske har lidt evangelist i mig. Ikke? Jeg skal være omkring folk, som ikke har tro, og så kunne hjælpe dem på vej. Ikke? Jeg kan huske, der var en... jeg har flere historier. Der er mange. 2 historier. Jeg kan huske, vi på den ene job, jeg havde, at jeg gik på studietur med de her studerende, og ofte vi havde nogle kolleger med, og jeg desværre skulle stå på ski en hel uge i Frankrig med de her unger, betalte firmaet. Det var hårdt, det arbejde.
knæene og sådan noget. Men jeg havde en kollega, meget nær kollega, og vi tog op og ned på den ståløft sammen. Og jeg vidste, vi snakkede lidt om livet, og jeg vidste godt, at han havde en kæreste, han haft i 4-5 år, og boede sammen med hende. Og så sagde jeg til ham, jamen, kalder ham Jan, hvorfor er det ikke bare gå ned på knæ, og ligesom, vi har været sammen i 4-5 år, på knæ, og give hende en ring, og sådan op på kirkegangen. Ikke? Og så sagde han til mig, ja, jeg ved nu ikke rigtigt. Ja, hvorfor ikke? Jamen, hvorfor jeg gør det, og den rigtige kommer, siger han til mig. Og der i stedet for lige blevet farvet over det, så sagde jeg, at jeg sådan følte lidt, at det kom fra. Jeg sagde, jamen, hvorfor kan hun ikke være den rigtige? Hvorfor kan du ikke bare være i hende som den rigtige? Og så skete vi videre, det var nu pulversne, så den snakker vi ikke mere om. Men faktisk 4-5 år efter, han tog mig til side til en julefrokost og sådan noget, ikke? Og så sagde han til mig, David, du skal bare vide, hvor meget det betød for mig den dag, vi var på den der stoleløft. For det fik mig til at tænke. Og jeg faktisk friede det han kort efter. Og vi har et barn sammen, og tak fordi du gjorde det. Han kom på en rigtig vej med sit liv. Så det kan handle måske om frelse, men det kommer en rigtig vej. Og faktisk, jeg fik lov til at bede for ham et par gange, mens vi var på arbejde med nogle ting. Ikke? Jeg har også haft en anden kollega, og altså, jeg siger de her ting, fordi det er noget, vi alle sammen kan være med til. Det er ikke sådan en, du bygger en teologisk uddannelse og giver nogle gode råd til folk og hjælper dem på vej. Jeg havde en anden, som hun klagede sig over, at han er hans kæreste, hun var amerikaner, han var dansker, at de sådan talte forbi hinanden og ikke kunne finde ud af det. Og så sagde jeg til hende, jamen ved du, hvad hans kærlighedssprog er? Nå, kærlighedssprog, hvad er det? Jo, men det er nogle 5 kærlighedssprog og sådan der. Og du kan faktisk læse den her bog. Hun var akademiker, så selvfølgelig hun skal læse en bog, ikke? Halv år efter, hun kom til mig og sagde, David, du har reddet vores parforhold, og nu har han friet til mig. Nå, hvor er det? Jamen, fordi jeg har læst den bog, og jeg kan godt se, at og der er meget om Jesus i den bog også, så det var helt fantastisk. Og jeg kan godt se, at min kærlighedssprog er det, og hans kærlighedssprog er det, og det er derfor, vi gik forbi hinanden. Så ved jeg det nu, hvad jeg skal gøre, og hvad han skal gøre, og den har faktisk reddet vores ægteskab. Det er det, der handler også om at bringe folk på den rigtige vej, folk. Og det gør vi ikke ved at sidde på kirkebænken, det gør vi ved at være lys og salt i verden. Lys og salt i vores by. Sådan bliver der også stor glæde i himlen over et menneske, der vender sig bort fra sin hvidfarelse og kommer hjem til Gud, end over det 99, som ikke føler behov for at vende om. Skal vi bede sammen.